Lukas Andersen, du er tilbage på banen i dag i den her testkamp mod Freiburg. Hvordan var det? Det var dejligt. Nu har jeg trænet 2-3 gange med bold, delvis sammen med holdet, så det var fedt endelig at kunne få lov til at spille en rigtig kamp. Du får en time derinde. Hvordan gik det? Jamen, der er altid nogle ting, der ikke sidder 100% i skabet, og vi er i gang med at praktisere en ny form for fodbold og en ny spillestil. Så det er klart, at jeg ikke har haft lige så mange træninger som alle de andre, men jeg synes, der var en del gode takter, og så er det også vigtigt at få lidt puls på og få arbejdet med høj intensitet. Lasse Stensgaard, testkamp her mod Freiburg, den ender 1-1. Hvad er dit indtryk af kampen? Jamen, jeg tror, det er svært at evaluere sådan ret meget på det offensive, fordi der blæser godt nok en sindssyg vind sådan hen over banen, så det bliver lidt tilfældigt og lidt rodet sådan generelt, ikke bare for vores side, men også for deres. Og hvis der var noget, vi kunne have gjort lidt bedre, så var det vel de chancer, vi fik sådan i den første kamp, eller i de første par halvleg, og have sat dem ind, sådan så vi ikke skulle ende med at tabe den, hvis man nu skal dele de fire halvleg op i 2 kampe. Men defensivt helt okay. Altså det vi har trænet på, man kan se, der er en fin sammenhandling i holdet, sådan så vi flytter os sammen og vi bevæger os sammen, så er der stadig nogle nuancer, der skal forbedres, men den del vil jeg gerne evaluere på, og det offensivt, det bliver godt nok noget rod. Jamen, vi kommer frem til i hvert fald en 4-5 store chancer i løbet af de første 30 minutter, hvor vi kunne have gjort rigtig ondt på dem. Men der mangler en lille smule skarphed, og det blæser også utrolig meget i dag, og bolden hoppede rigtig, rigtig meget. Men vi skulle generelt bare være bedre, altså der var for mange tjuskede fejl. Men igen, så er det vigtige spilminutter for alle dem, som har været i gang i dag. Der var nogen, der fik 90, og alle andre fik 60, og det er det, der er vigtigt frem mod premieren om 2 uger. Hvad kan man tage med videre i forhold til, at der kommer nogle minutter i benene til alle spillerne? Jamen, det gør jo bare, at vi bliver mere og mere klar til den præstation, der ligger her om cirka halvanden uge mod Silkeborg. Altså, det er svært at spille 90, hvis man ikke har gjort det inden, tænker jeg. Så det var vigtigt, og vigtigt også, at alle kom godt igennem. Altså, vi kommer ikke herfra med sådan 5-6, der ikke kan være med i konkurrencen hele vejen til Silkeborg. Så det var også vigtigt.